As en Wenger synger på sidste vers 10-26, vildt odds tilbud på Brøndby, så er søndag i Horsens 10-18 optakt, op Randers FC 10-07, dagens dobbelt Dortmund vinder 9-57, Troels Bæk, opmærksomheden for Hanni Mukhtar er kæmpe stor 9-48, optakt Sønderjyske, Lyngby BK 9-20, dagens spilforslag, amputeret hold i scoringsproblemer, kvart i 9, spilforslag til Nordic Bet Liga, Vejle henter sejr på kunstgræsset 0-04, lød dagens rygtebørs, PSG har Chelsea Stjernen som mål 10-03, Mini har ventet på FCM dyst 10-03, Kirkevold sætter sig nye mål 10-03, score fremragende odds på suveræne FC Barcelona 10-03, trods spænding til sidst, Chelsea fik 3 tiltrængt point 10-03. Skuffet Hobro skurk. Jeg står med en flad fornemmelse. 10-03. PSG rejste sig efter CL-skuffelse og smadrede chanceløse Mets. 10-03. Van Dijk frustreret efter United nederlag. 10-03. Bjelland kostede nederlag og blev skadet. 10-03. Vind lækkert smart TV. Deltag i konkurrencen nu. 10-03. Silkeborg træner. Vi skulle have kendt vores besøgstid. 10-03. Rasende fans løb på banen, da West Ham tabte til Burnley. 10-03. Thomas Berg. Vi havde fortjent sejren. 10-03. Bedst og værd. Målpål redde det ene point for Hobro 10-03. Hobro tabte stort skridt i jagten på top 6 10-03. Schmeichel og Co. sejrede mod bundklub 10-03. Rønnow, der er positiv stemning omkring landsholdet 10-03. Linket, Rashford har stort potentiale 10-03. Ærlig Klopp, vi var ikke gode nok 10-03. Mourinho, vi kontrollerede kampen uden at have bolden 10-03. Lund, stolt over at have fået debut 10-03. Mikanovic efter jubel, det er normalt 10-03. Rashford og Lukaku bag United og sejr over Liverpool 10-03. Startopstillinger, Silkeborg med 4 ændringer til kampen mod Hobro 10-03. Ronaldo sikrede sen realser er mod Eibar 10-03. Bo Henriksen, vores dødbold skal gøre ondt på Brøndby 10-03. Spansk journalist, Griezmann sender konen på boligjagt i Barcelona 10-03. Higuain takker Buffon, han hjalp mig ud af min krise 10-03. Dagens spilleforslag, mangler PSG både Gnistern og Cavani 10-03. Fransk avis, PSG prøvede at annullere Reals korte kørsel til kampen 10-03. Klopp, vi er klar til at bruge store penge til sommer 10-03. Messi pillede ud af truppen mod Malaga, er blevet far for tredje gang 10-03. Optakt Hobro IK, Silkeborg IF 10-03. Trænerlegende med hård kritik af PSG, dårlig attitude og ingen plan 10-03. Klopp vs Mourinho, det gode mod det onde 10-03. Dagens dobbelt, få mål mellem Malaga og Barcelona 10-03. Mourinho, Alexis mangler stadig at nå topformen 10-03. Roma sejrede sikkert mod Torino 09-03. Kent Nielsen, vores klart dårligste kamp i foråret 09-03. Fredag dagens rygtebørs opdat PSG vil have Pochettino 09-03. David Nielsen, vi har spillet et rigtig godt forår 09-03. Lyngby træner, vi skal være klar på Sønderjyskes omstillinger 09-03. AGF snuppede sejren i Odense 09-03. Bedst og værst, Stages hovedstødsmål sikrede sejren 09-03. Hobro Midt, Silkeborg har nogle profiler, som kan gøre ondt 09-03. Daniel Vaz misser Atletico Madrid kamp med rygskade 09-03. Dortmund forlænger med Marco Reus 09-03. 03. Kian Hansen inden FCM brag, vi skal gøre det, vi er gode til 09-03. Startopstillinger, AGF sender spilmand og gear på bænken 09-03. SIF profil inden Hobro opgør, Skepta og så Kirkevold 09-03. Julemand, vi stiller op som underdogs mod de bedste 09-03. Bo Henriksen, Brøndby er uden sammenligning Danmarks bedste hold 09-03. Optakt AC Horsens, Brøndby IF 09-03. Carlsen, så blev officiel 09-03. 13 skarpe til lørdagens tips 13-09-03. Power ranking i Superligaen, Brøndby er tilbage på toppen 09-03. Bør Superligaen indføre en All-Star kamp 09-03. Opstå med sorte pær sidste år, nu skal vi i top 6 09-03. VM drømmene Vilsæk udeladt af det polske landshold 09-03. Overblik, her venter dramaerne inden slutspillet 09-03. Sund økonomi giver ro på Bo Henriksens farvesmæk fuldstændigt genialt 09-03. Tipling, Horsens kan skabe chancer ud af ingenting 09-03. Leder, AGF og deres Superliga-kolleger begår en kæmpe fejl 09-03. Dagens spilforslag, Monaco holder Champions League-kursen 09-03. Flere spillere på vej til at